Velkommen til den første 195 rated food draft challenge på kanalen her. Vi har taget min lillebror med, Lucas. He's back. Let's... Anyways, velkommen til ham på kanalen. Vi har set ham før. He's back again. Og vi skal i dag bygge en masse forskellige drafts. Vi skal basically gå efter at få et 125, og selvom jeg ikke fik et 124 med sidste, vi går alligevel bare op, fordi why not? Og jeg vil faktisk gå så langt som at sige, Lucas, hvis du bygger et 125 rated draft i den her video her, så får du 1000 kroner. Okay. Fordi okay. Så har vi titlen lige der, og så satser vi selvfølgelig på, at du ikke får det, fordi det... Selvfølgelig gør jeg det, mand. Ja. Du også skal tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins. Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden Krause the checkout, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Anyways, jeg tænker, at jeg ligger ud med at lave et. Også fordi det er nye draft system. Du spiller ikke rigtig FIFA længere. Nej, jeg har ikke spillet en eneste kamp faktisk. Præcis. Så ja, der er noget lidt nyt kemisystem og sådan noget der. Det kan du prøve at finde ud af. I hvert fald, vi starter ud med, at vi skal have valgt en formation. Og et rigtig godt tip med det samme, det er, at den her... Jeg har oplevet i hvert fald i min sidste gang, da jeg lavede den. De her formationer med en center forward, de kan faktisk noget. Okay. Så jeg tror, jeg skulle prøve den. Bare for at være lidt anderledes. 4-3-3 med en falsk 9'er. Og det første kort, vi får... er ikke noget super vanvittigt godt. Vi kan faktisk ikke rigtig bruge nogen af dem igen. Og det er det nye system. Okay. Hvis spillerne ikke er på positionen, så får de bare ikke nogen kemi. Så det, okay. Så det vil sige, vi kan vidderligt ikke bruge en angreb. Det er ikke sådan, han får halv kemi eller sådan noget, du ved. Det er sådan, nej, han er bare, det er bare done. Så vi kan faktisk bruge 0 af de her spillere. Hvorfor er Chiellini offensiv midt? Ja, FIFA er blevet lidt wild. Damn. Ja, der er mange spørgsmålstegn, jeg stiller ved det her lige pt. Men jeg spiller også spørgsmålstegn ved, om vi kan få nogle gode spillere ind på holdet. Bibi. Bichardt, okay, det er decent. Kør noget La Liga måske, højre wing. Ved du hvad, Mohamed Salah er heller ikke helt dumt. Here we go til gengæld. Pirlo, og igen også, det skal du også huske på det her nu, Lukas. Der er ikke nogen streger, kan du se. Der er ikke nogen links eller noget. I stedet for skal du bare gå efter, at så mange som muligt skal være fra den samme liga, eller klub, eller land, osv. Ja, det er også derfor, jeg tænker 125. Jeg skal nok prøve at guide dig med det der 125. Okay. Der, men ja, det er svært i år. Det er svært. Okay, lige så gør du det her. Men kan vi... Jo, ved du hvad, vi har faktisk Mohamed Salah. Vi kunne godt prøve at gå efter noget Premier League. Det gør vi. Vi tager Ruben Dias. Og på næste centerback, det ser godt ud, det der. Der er sådan en Ronald Araujo, men... Van Dijk, også fordi han får linket med Salah, så det er faktisk ikke så dårligt. Højre bakken, og vi tager en Timothy Castagne, højst rated spiller, så den er lige til. Og på keeperposten, hold da kæft. Foran Marquinhos, 91 foot birthday. Og i den næste, nej, altså alligevel, Piqué, fuck. Det ser skidt ud, det her, Lukas. Det gør det virkelig. Det her ting, what the fuck, en ny, er den helt ny? Damn. 97 Trophy Titans Icon Zidane, men vi kan legit ikke bruge ham på holdet. Igen, fordi han har sendt offensive midt. Ja, så hvis jeg tager ham, han går ikke ind på nogen af pladserne. For fuck's sake. Genialt, man. Fucking nederen. Stadig en høj rating, dog, så det er ikke helt skidt. Og her tager vi en... Er den, der passer ind igen? Vi tager Marcus Rashford, I guess. Here we go. Her får vi en center forward. Det er dem, vi skal have fat på. Vi får en Alexis Sanchez, men han passer ikke rigtig ind, så det er nok bare at gå med en Rakitic, fordi han er fra La Liga. Giver 1 plus i kæm. Det bliver nok ikke bedre. Men venter, vi får noget godt her. EA, please. 94 foot birthday, Eusebio. Come on. Okay, we back in it. Højere kemi, højere rating. Let's go. 5 spillere tilbage her. Rodrigo på højre. Nej, ved du, der har været om Mohamed Salah. Og igen, Bernardo Silva passer ikke ind. Men vi tager ham alligevel. 92 rated. Og igen får vi tilbudt en Alexis Sanchez. Vi tager ham. Men det ser ikke godt ud, det her. Vi mangler simpelthen så meget kemi. Og ved du hvad, en Pierre-Emil Højbjerg kunne måske godt være et shout. Det er faktisk lige før, det hjælper os. Fordi hvis vi synes, vi har ham der. Hvordan kan det ikke med kemi, brother? Okay, shit. Vi har 2 spillere tilbage. Okay, det er faktisk virkelig, virkelig skidt nu, det her. Ja, vi er fucked. Vi er done. Vi kan simpelthen få Pirlo som træner også. Vi har ham allerede på holdet som spiller. Vi tager ham ind som træner. Altså, det er jo en sindssyg bænk, vi har her. Altså, 97 Zidane, 92 Silva, 92 Sanchez osv. Altså, vi har Mie på kassen, og vi har Van Dijk, Pareo på midtbanen. Selv vores backs er faktisk virkelig dårlige. Altså, det er faktisk virkelig ikke noget særligt godt draft, det her. Lucas, your turn. Jeg skal nok prøve at guide dig så godt som muligt, selvom jeg selvfølgelig obviously håber på, at du ikke får det 125 rated, fordi... Men det ved vi, jeg gør. Og så alle fans derude, jeg ved, jeg savner mig på den her kanal. Don't worry, daddy's home. Jeg tænker bare, at vi hopper direkte ind i det. Jamen, som du sagde før, så er det godt med en center forward.
Men det synes jeg ikke rigtig, jeg fik fornemmelsen af. Nej, det kan jeg egentlig godt følge dig i. Så jeg tænker, at den her formation til, den ser decent ud. 4-5-1, offensiv. Det er det, vi går med. Go med den. Let's go. First off. Ui! Wow, okay. Skal lige sige, at jeg pakker ham sidste år, så... Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt gjort, den der fucking cunt. Det er en god start. Det er en vanvittig god start, det der. Kan det fortsætte? Yeah. Gio Kocha, Bernardo Silva. Ser rimelig godt ud. Dees nok. Ja, man er gået med dem. Og synd, man ikke er i Premier League. Nærligt, det er ærgerligt. Ja. Men tænker vi går med ham for ratings skyld. Ja, det er en god idé. Okay. Saka. Ja. Center midt. Okay, center midt. Okay. Jesus, det er faktisk nogle, altså, det er sådan nogle okay picks alligevel, du får. Du har ikke haft det der sådan shit pick endnu i hvert fald. Skal ikke klage. Ej, det synes jeg ikke. Det synes jeg heller ikke. Bruno Guimaraes fortsætter Premier League temaet. Det ser godt ud, altså Premier League temaet. Det er det. Og vi hopper op på venstrebanken, jeg kan lide det. Wow. Well, der er stadig Premier League. Du får stadig, du, altså for kemiens skyld. Du har lige de to Aston Villa backs der. Men ja, og af samme grund er det selvfølgelig også derfor, det er super godt. Godfrey, Ben Godfrey, okay. Ja. Vi er på en streak her med Premier League. Ja, det er faktisk ret imponerende. Det er kun Mané so far. Og på keeperposten. Se, og så igen. Går man efter ratingen, eller skal man bare prøve at gå med... Jeg tror, jeg går på en sikker side, så tager ratingen. På ratingen? Vil du ikke gøre det? Jeg er faktisk i tvivl, hvad jeg vil gøre her. Den er faktisk svær. Det er bare svært, fordi du ved ikke, hvad du får. Fordi hvis du ikke får en keeper på den næste position, med der begynder fuldkamp, så er du literally fucked alligevel. Jeg tror, jeg går med Leno her for en sikkerheds skyld. Ja, den er lidt svær i hvert fald. Har du ude på reservebænk med sammen? Okay. Det var godt nok godt taktisk valg. Ja, det var virkelig elendigt. Oh my days, brother, den er hurtig. Men prøv at se igen, det er der så fucked. Du kan ikke bare smide ham ind på en offensive midt, og så bare sige, om han får 8 kæm eller 7 kæm, eller fandt det bare, han havde fået sidste år. Du er bare fucked, det er bare ærgerligt. Oh my days. Nu rejser den så. You nasty ass bastard. Hvad rejser sig? Rating. Ja, selvfølgelig gør den det. Comedy. Vi går med Pires. Ja, det er et okay shout, synes jeg selv i hvert fald. Så har vi i hvert fald fuldt gennem. Ja, igen, du mangler også bare lidt, altså det er dit forsvar, der virkelig skuffer dig lige nu med rating. Ja. Faktisk, altså fordi dit angreb og midtbane og så videre ser egentlig decent ud. Men det ser, du kommer også ned til forsvarsspilleren nu, kan man sige, efter det her pick her. Chong. Tai Chong. Han må meget gerne blive Birmingham. 99 shooting. Det er den mest uelige, du har set. Manden kan ikke sparke til en volley. Jeg glemmer aldrig Europa League, hvor han missede på frikort. Men det kan jo være, at vi på den næste... Ved du, at der er en Ledley King. Han passer hvertfald ikke den. Ja. Det er stadig ikke super godt. Så skal den være der. Jeg tror ikke på den. Oh. 92 Zanetti eller en 89 Cole. Og der har vi så det her dilemma her. Med Dinje, der laver rated. Jeg havde nok gået... Altså, det er også ligegyldigt hvad. Altså, det er ligegyldigt nu, kan man sige. Men jeg havde nok gået med Zanetti alligevel. Ja. Gå med det. Og så til træneren får så Falcioni, der ligner, at han er ved at dø allerede. Jeg ved ikke. Han ligner lidt, altså han er ordet sådan dinosaur. Måden at bruge den om gamle mennesker blev opfundet på grund af ham. Bro havde en dinosaur som et kæledyr. Selv hans rynker har rynker. Bro har et funktioneret eksemplar af Bibelen. Bro går snart extinct, brother. Bro var legekammerater med Adam og Eva. Brother, da Gud han sagde, at lad der være lys, så stod Falcioni allerede bare på jorden. Og var sådan, bro just spawned. Bro var lyset. Brother, for eksempel, han er ikke lyset for nogen af ham der. Hvor hans tænder henne? Brother, det er ham der, du ser, når du, hen, du dør. Det her bro var til photoshoot, så stod han lige gebisset ud. Jeg elsker bare, han er sikkert bare den sødeste mand i AL. Han ejer sådan 90 hospitaler og... Han har bare bygget sådan en kæmpe landsby i sit hjemland, hvor der er gratis mad til alt muligt. Han er bare den der morfar, du kommer hjem, så er der smuk her. Så sidder han bare og ser den her video. Så en medlidenhed for Falcioni. Ja, vi tager ham. Så tager vi i hvert fald ikke ham. Nå. Ja. Lukas med det bedste forsøg så far, 122 rated, men det er stadig langt fra. Men vi prøver igen. Denne gang er det mig, der sidder ved roret. Her er der ikke nogen bugs, og jeg ved faktisk ikke, om det low-key kunne være et godt shout at give det et skud. Jeg tror, hvis vi prøver 3-4-3 flade, lad os prøve noget nyt, lad os prøve noget anderledes. Og lad os se, hvad vi ligger ud med. Well, vi ligger ud med 89 Hugo Sanchez. That's alright. Højre wing. Come on, EA. Jorginho foot birthday. Brother, ham her, ikke? Ham her, han er sådan det her års version af S-Wine og Ibarbo og sådan noget der. Selvom han er så rent faktisk et højre det corner med. Men jeg svær, hver gang jeg møder ham, han river min engelsk midt over ham her. Vi tager ham selvfølgelig. Decent start up foran det her til gengæld ikke så godt. Vi får en QL, der kan være, han kan passe ind med noget Premier League. Stadig okay godt med. Åh, der er en Luka Modric dog. Okay, that's insane. Nu er vi nødt til at gå fuld La Liga her. Og, well, det kræver, vi bliver tilbudt nogle La Liga-spillere selvfølgelig. Så det er svært om, at han lige kan til. Fuck you. Højre midt. Jeg ved ikke engang, er der nogen gode højre midt? Tydeligvis ikke. What the fuck? Nå, lad os se, om det her center backs, det kan noget. Come on, EA. Så alligevel ikke. Van Dijk er
nok det bedste. Det gør vi. Come on. Vi skal have noget af ligaen på det hold her. Hvad er det her? Hvad er det, der foregår? Og til sidst slutter vi af med en keeps, hvor vi får... vi tager ham. Og vi ligger ud med den første. Ooh. That's what I'm talking about. Come on. Okay. Damn. 94 meter Militao. Jesus. Stier totalt i kemi. Toni Kroos. Det skal vel næsten være ham, fordi Rashford er ikke en super stor opgradering på QL. Vi tager Toni Kroos. Bedre rating. Bedre kemi. Ja tak. Okay, så vi... Der er stadig... så problemet igen. Vi kan ikke bruge ham. Vi kan ikke bruge ham, men en James Maddison dog. Det kunne... faktisk godt være et shout. Det bliver du igen, vi kan ikke smide ham ind nogen steder. Malacia, vi har ikke nogen venstreback. Ja, han er faktisk vildt den eneste, der kan bruges på holdet her. Vi prøver at se, om vi kan få det til at fungere med noget Premier League stadigvæk. Ellers så kan vi selvfølgelig bare blive til på nogen, der lige kan spille. Vi får en Mudryk dog. Vi får en Mudryk. Okay, det ser godt ud. Please. Oh my god. En fjer. Men kan du se, hvad jeg mener nu, det der med center forward? Ja. Det er fordi, der er sådan nogle som Roligt og Puskas og så videre. Og der kommer bare så mange af dem frem, at vi kan vildt ikke bruge dem. Det kan give rating selvfølgelig. Men han har været fantastisk at smide ind, i stedet for Hugo Sanchez op foran. Næst sidste spiller. Kan vi overhovedet gøre noget her? Oh my god, så får vi bare bugs. Roberto Carlos 91, Robertson. Men igen, det nytter absolut ingenting. Jeg tror realistisk set ikke, vi kan gøre mere her faktisk. Ligegyldigt hvad der sker her. Det bliver det 90 rating, 31 kemi. Vi kommer ikke højere op, simpelthen fordi der er to spillere, der mangler kæmpe. Det er så sygt. Og igen, det viser bare... hvor svært det faktisk egentlig er, det her. Og der er en 4-3-2-1. Jeg vil bare lige hurtigt sige, bedste forsøg, jeg har haft indtil videre, det var med en 4-3-2-1. Okay. Jeg havde gået med efter mig. Jamen, det havde jeg også så. Kom med det. Kom så, yay. Yeah. Show us what you got. Ja, tak. There we go. God start. Oh my god, der har vi ham. Puskas 95 foot birthday. Det er insane. Og derfor, den er så god, for du er bare nærmest garanteret at få de der to center forwards der. Damn. Fucking hell. Venstre back. Sinchenko. Den er god. Den er virkelig, virkelig god. Den er Sinchenko. There we fucking go. En fucking Maldini, der også refererer det ind til, fordi de siger, Trophy Titans. Ja. Og Toprak. Og ja. Den der er insane, Iker Casillas 91. Easy valg. Der er også en park, faktisk. Som Dan var i hans prime. Ja. Vi er faktisk nødt til at få nødt til at tage ham. Det bliver nødt til, fordi han... han går direkte ind på midtbanen, og han giver fuld kæm til, ja, lige præcis. Ja. Yeah. Den er rimelig lige til, tænker jeg. Her, Magui. Vi kunne godt bruge den der centerback. Magui, han er i oplagt valg. Det er synd, at man sådan en royal wingback. Looking good. Det ser faktisk virkelig godt ud. My days. Hvor er det fucking synd. Den der, jeg er turet. Og igen, og det er så irriterende. Han har sendt ham. Altså, du har jo vidderligt nu en midtbane bestående af Casemiro, jeg er turet, og hvad fanden var det, du valgte lige før? Park, altså. Ja, men du vil, I guess, du er nødt til at gå med Choc Cancelo, og så bare bare for ratings skyld. Altså, du kan smide ham ind. Det er en plus i rating, kan man sige. Ja. Yeah. Men fuck, hvor er det frustrerende. Du kunne også godt bruge en ny højre bak, faktisk. Og så får du tilbudt en venstre bak. Hvor er det trist egentlig. Det er faktisk, jeg er så uheldig der. Det er, du har virkelig ikke haft tallet på din side her. Tre spillere tilbage. Jeg ved potentielt ikke rigtig, hvad der kan gøre det faktisk. Den her Ducouré i hvert fald skal bare væk. 98 Messi. Oh my god, dude. Fucking 98 Messi. Du har legit 91 rating. Du skal have en rating mere, så fuld kemi. Men kan det lade sig gøre? Det er en center med, det hele falder på det her. Jeg kan ikke magte det, mand. Jeg kan ikke magte det, seriøst. Han er bedre end Hulit. Det er legit. Altså, jeg gad oprigtigt godt bare se, hvad du ville ende på, hvis du fik en central midtbane her. Kom nu! Well. Hårde tider. Ja, der er ikke så meget at gøre. Last try. Yeah. I det mindste bare en 123 eller 24. Sidste forsøg. Og vi får egentlig teknisk set den her mand sender for. Vi kunne faktisk godt prøve den, bare for hyggens skyld. Og bare for at prøve nogle andre formationer. Fuck it, lad os gå med den. Og ved det første pick får vi en 91-1-2. Ja, yeah. Why not? Sender forward, det er nu. Come on. Vis os dem. Og selvfølgelig som altid. Let's go. Hey. 95 Puskas. Og på den anden, please. Giv os 94 roligt. Ja tak. Eller Eusebio. Well, begge to er insane. Men hvad går vi med? Vi tager en Eusebio. Ja tak, Eusebio. Okay, og igen, og prøv at se. Det, så allerede der, det er jo en vanvittig start. Vanvittig start, det der. Og nu kommer vi ned på centrum midt, og så yes. Det var den, jeg skulle have brugt. Ja, og det er nemlig lige præcis det. For den er højere rating, og han er faktisk center midt, den her version af Casemiro. Det havde været en kæmpe forskel for dit hold. Okay, vi tager en Bukayo Saka 89. Se godt ud der, so far. Det er en okay start, det her faktisk. Jeg kan lide det. Venstre midt, kan vi keep it up? 92 Mané. Han er svær link igen, men vi kan måske prøve at få det til at fungere. My god, 95 foot birthday. Paolo Maldini med 5-star skills.
fordi that makes sense. Og på keeperposten, come on. Ved du hvad? Det er så godt, at det der. Iker Casillas, 91, er vel obviously ham, vi tager. Starter med reservebænk igen, det er en god taktik, jeg kan lide den. Oh. What the fuck, de er jo så mod bare en 95 skidtmyler. Ja, okay, hvad så? Jungberg, Goss. På venstre midten selvfølgelig. Den er lidt tricky, den her. Den er faktisk virkelig tricky, den her. Og det er det samme problem igen, det der med, fordi jeg er en Gerd Müller selvfølgelig højere rating, men Jungberg er garanteret 3 kemi. Jeg er ikke garanteret at få en anden. Jeg er gået på Jungberg, fordi kemien, vi ved, hvor tricky den kan være. Vi ved, hvor tricky den kan være, og igen det der med, at jeg er ikke garanteret at få en venstre midt. Det er jo ikke, fordi du har en elendig angriber. Nej, det er også lidt det. Ved du hvad, jeg kan lide dit shout. Vi går med ham og hopper videre. What the fuck? 96 Pelle? Oh my god, men dude. Men du blev nødt til at tage kongeren. Og det er det, og ja. Men på overvej, dude. Vi blev tæt på nu 96 Pelle, vi havde Gerd Müller før. Nej, hvor er det sindssygt. Men det er obviously Ronald Koeman, vi tager her. Please bare give os den sidste lille kuffe. Nej, hvor er det sindssygt. Nej, hvor er det sindssygt, det her faktisk. Please, vi blev tæt på Ducouré. Han giver kemi. Han giver kemien. Ja. Hvem er det så egentlig nu, vi mangler? Det er faktisk bare en centerback. Yeah. To spillere tilbage. Jeg tror ikke potentielt, at vi kan gøre noget anyways. Vi var fucked anyways, fordi vi får ikke den der skide sidste centerback der. Hvor er det frustrerende at på keeperposten til sidst. Wow, vi har en 91 Casillas. Oh wow, det var godt nok elendigt. En Kepa. Woo! Det er virkelig nederen. Igen, den der Skriniar, han... Hvis vi havde fået en anden Premier League-spiller end ham, så havde det stadig faktisk ikke givet helt fuld kæmp. Simpelthen fordi vi også mangler en enkelt brik. Så vi mangler en enkelt på Casemiro og Bukayo Saka. Det er nærmest synd, at det skal ende sådan her. Men it is what it is. Anyways, mine damer og herrer, det var det for den her. Det er ikke også, eller hvad? Nå, vil du gerne give det sidste? Du har ikke prøvet 3 gange, jeg har prøvet 2. Har du ikke? Jo, vil du prøve? Ja. Okay. Vi skal have noget watch time på den her video, boys. Come on, jeg kan lide det. Lukas, han giver det sgu lige skud til. 10 minutes later. Jeg tror, at det er den værste draft, jeg nogensinde har set der. Det er virkelig, altså det er faktisk decideret elendigt. Det er, wow. Det er ikke engang, hvad jeg skal sige. Håbentlig. Men i det mindste havde vi James Milner. Nå, men med det, mine damer og herrer, så var det. Shout out til my brother. Han er, det er sjovt for det, han er literally my brother. men ja, shout out til ham. Jeg kan følge ham på Instagram, hvis I har lyst til det. Så tjek ham ud. Jeg ved ikke, om jeg lægger link i beskrivelsen, ellers så finder ham på Instagram. Jeg følger ham. Gå da finde Lukas simpelthen. Ja. Yeah. Ja. Med det, så er der gerne at sige tak fordi I så meget sammen. Smid like på YouTube, hvis I mere af det her. Og sådan der. Ja. Peace out.